Hvis du ikke liker den her video, så skriger jeg! Nå, okay. Photoshop Johnny Gade skæg væk. Det behøver jeg sgu da ikke Photoshop. Jeg kan bare brænde det væk sådan her. Så har vi brændt hans skæg væk. Det var så lidt Johnny Gade. Lad være med at fjerne skægget. Simon, du har et øje. Det er faktisk godt set. Jeg har nemlig et øje. Og det har du også. Er du rødhåret? Ikke mere. Hvad laver du? Er jorden flad eller rund? Jorden består af 6 bogstaver. J-O-R-D-E-N. Det er 6 bogstaver. Hvis du tager jordens bogstaver og bytter lidt rundt på dem, så får du ordene. Den er jo, prik, prik, prik. Og det kan du ikke bruge til så meget. Men hvor mange ord er den er jo? Det er 3 ord. Hvilket må give 3 punkter, ligesom en trekant. Jorden er ydermere 40.000 km i omkreds. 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 Ja, kan vi høre det? Det starter med et O. Og hvordan laver man et O? Man laver en cirkel. Der er også 4 nuller i 40.000, så det er endnu flere nuller. Nuller, runde, nuller, cirkler. Kuku. Alle de her cirkler og alle de her ord må altså betyde, at jorden må være rund. En rund. Og så tænker du nok, men Simon, hvordan har det noget at gøre med trekanten? Jorden ligger i et univers, og det univers, det må være trekantet, fordi jorden kan deles op i 3 ord. Hvis vi tegner det op, har vi her jorden, og så når vi laver dens univers udenom, som er en trekant, så får vi Illuminati. Lav 15 armbøjninger. Det er simpelthen så sødt, at I tror, at jeg ikke kan lave 15 armbøjninger. Dem skal jeg nok lave. Og det sker lige nu. Er vi klar? 1, 2, 3. Det var 15 armbøjninger, det var så lidt. Hvad vil Simon hedde muskler? Hej, navnet er muskler. Muskler Langhoff. Køb et studie, som du aldrig kommer til at bruge. Oh my god, jeg har lige købt det her make-up studie til 500.000 kroner. Nu kan I glæde jer til læbestift challenges. Og selvfølgelig også You Laugh, You DIY. Yeah! Starter på torsdag. Hvis Simon var Groot for Marvel. Himmel, et træ. Jeg er ikke et træ. Hvad hvis Simon var min mor? Nu går du direkte ned og liker den her video og subscriber til den her kanal. Ellers så er det på hovedet i sengen. Du vil vel ikke have, at jeg henter far? Så slår jeg dig ned med en banan. Asbjørn. Prank Nicky Topgaard. Nicky? Ja? Jeg har taget din telefon. Nej, den er her. Prank! Hvad hvis Simon var Thanos? Simon, du er et billede. Ja, i teorien der er jeg faktisk et billede, ja. Det har du ret i. Faktisk er jeg 25 billeder i sekundet. Haha, til nørderne derude, skud. Jeg er med i din video. Hvor? Altså, jeg kan ikke se dig, Sarah. Hvor er du henne? Er du nede i denne henne? Nej. Altså, jeg kan ikke finde dig overhovedet. Jeg ved ikke, hvor fanden du påstår, du er henne. Sarah? Hallo? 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 Simon, du er en krydsning af en delfin og en elefant og en snegl. Ja, så er du da bare en krydsning af en digital besked, nogle bogstaver og et par tusind pixels. Ha! Kan du slå den bare? Nej, det kan du ikke. Jeg er awesome. Ha! Hvordan vender dit toiletpapir? Okay, følg godt med. Mit toiletpapir, det starter her. Så går det ned i en rulle og kører rundt om denne her, som så går op over her og fletter sig rundt om min vandhane. Så går den op igennem her og så op her. Og når så jeg skal bruge toiletpapir, så hiver vi bare det her, og så siger vi tusind tak, og så blablabla, ikke? Og så er vi færdige. Simon, du har en flue i øjet. Gud, ja, det har jeg da også. Det der er sgu aldrig selv spottet. Tak skal du have. Prank dig selv. Jeg har taget min telefon. Har jeg det? Har jeg taget min telefon? Nej, det har jeg da ikke. Det må være en prank. Ja, det er sgu da en prank. Hvad fanden? Jeg har pranket mig selv. What? Hvad hvis Simons fod kunne tale? Hvordan kan jeg lugte, når jeg ikke har nogen næse? Hvad hvis Simon prøvede piraten? Okay, jamen lad os prøve piraten. Piraten. Og så prøver vi at se, om den er sjov. Er du ikke ham der, der er usynlig? Jo, det er mig. Fuck, det er fedt, du kunne genkende mig. Hvad nu, hvis Simon blev til en karakter fra Game of Thrones? Jeg er The Night King, og jeg er ikke bange for at gøre skade på dig. Pis. Men det var den her video for denne gang. Hvis I godt kunne lide den her Asmi-video, så smid et kæmpestort like. Og husk at skrive en kommentar ned under, hvis du vil være din Asmi med i den næste video. Så vi ses igen. Mit navn er Simon, og vi skal afsted. Farvel.